Så er vi gået de 200 meter fra parkeringspladsen og ned til infohuset, den her flotte træbygning, der ligger i Østådalen. Og her møder vi den fjerde naturvejleder, som er ansat ved Park og Natur i Aalborg Kommune, og det er Ole Sørensen. Og Ole Sørensen, hvad er det, man kan her ved infohuset, hvis man kommer som gæst? Som gæst, ja. Der er så to muligheder, i hvert fald umiddelbart. Det er, at man kan se vores vinterplanche i øjeblikket, der fortæller lidt om de forskellige dyr, der er, og fugle og så videre, der er hernede i Østådalen. Og de der forskellige planter og de forskellige rakler, der er på træerne. Og den hænger på ydersiden, den hænger på gavlen af infohuset? Ja, den hænger på gavlen af infohuset, ja. Kan man ændres noget her? Ja, man kan jo selvfølgelig, når infohuset er åben, komme ind og stille relevante spørgsmål, som vi selvfølgelig efter bedste evne forsøger at svare på. Det vil sige, at du er til stede i nogle visse timer? Dage, ja. Ja. Mandag, tirsdag og torsdag fra 9 til 14. Ja. Og så kan man godt mærke, at sådan en frostdag her, så det går lige i blæren. Kan man komme på toilettet her? Ja, vi har både et udendørs toilet, der er åbent det meste af døgnets 24 timer, og så har vi et indendørs toilet. Ja. Nu så vi nogle skolebørn lige før. Har de nogle specielle muligheder nede ja, i skolen? Ja, det har de. Vi har udlån af forskellige vogne, som de kan bruge til ekskursionen, både til fuglekig og undersøgelse af vores vandløb, som selvfølgelig i øjeblikket ikke er særlig aktuelt, fordi det er for koldt. Men altså fuglekig og ellers sporene der rundt omkring af de forskellige dyr, som lever hernede i øjeblikket. Det lyder meget spændende. Vi vil gå videre ud i kulden, Ole. Tak for snakken. Ja, velkommen.